fra stemmen og sådan noget. Hvad så der, det er Rønner her. Vi spiller noget Våben Ekspert. Yay! Ja. Ja, sådan, jeg kender det ikke. Med firkant. Ja, jeg kender det. Nej! Nogen for... For fuck's sake, man. Fuck! De spammer bare en, seriøst. Long, dude, too long. Jeg kan han lave is. Fuck, han er lort. Fuck, han er lort. Nej, det var ikke. Nej, men han lort. Okay, vi har så også en bot. Hvad skal vi købe? Deal? Jeg køber bare UMP. For den har jeg jo allerede i forvejen. Men jeg vil hellere have din. Din er pænere. Jeg har også en guardian. Hvorfor kan du købe den? Må man være her? Okay, det er B. Button har ikke mødt nogen, så er det B. Det er der. Nå. Ja, det er B, og de ved bare lige præcis, at jeg var der. Det var fandme fedt. Nej, Emil, du tog mit bot. Hvad laver du? Nej! Jeg havde ikke rent med bot. Hvad var I? Jamen, det vidste jeg ikke. Oh, nice Russia. I hate fucking Russia. Jeg bliver nice nu. Hallo. Hvorfor knifer han ham ikke bare? Okay. Jeg har aldrig forstået våben ekspert. Er det bare når man siger, at det ikke ligesom en kamp nærmest? Det er en kamp. Bare uden rank, så. Nu får vi kraft ud med en bot mere! Hvad går fæsen? Nu har vi jo top. Godt, det har ikke ud over min rigtige rank. Og vi har to bots. Kan du godt blive kækket? Ja, jeg tror. Der er i hvert fald en bomben B, bomben B, bomben B. What? Bom! Yes, you're nice. Man må ikke købe et våben, man har købt. Kan man ikke? Godt, jeg har PS2 kub. Ej, hvor er det fæsen, seriøst. Man må ikke købe et våben, man har købt. Jo nu. Men det er bare okay, godt. En af. Ja, det er bacon. Jeg står der, jamen det er flot. What? Der er i hvert fald en hacker på det andet hold. En art point. Men jeg tror, der er en, der får banen i det her. Man kan ikke købe skar. Nej, jeg kom til at købe en femmes. Og spørg mig ikke, hvorfor. Du må godt købe armor og i hver runde, det håber jeg. Jamen. Ja. Er deres død? Så kan jeg nogen tage en stempel. Nej, det kan jeg ikke. Bombe B. Flash B. Flash B. Det er B, gutter. Kommer I B? Ja. Det kan jeg ikke.
En død ben. Jamen, jeg dør hele tiden bare sådan. Okay. Jeg er så pille med. Åh, jeg synes... Selvfølgelig kommer han derfra. Tak. Hvor gik selvfølgelig, lader vi stikke op, B, så kommer de derfra. Hold nu kæft, de er nogle noobs. Taber. Okay, godt tænkt. Ja, 92, working. Altså, vi har bare et lorte team. To bots og en lorte mate, der ikke kan finde ud af spillet. Helt lille. Jeg gør bare til kampen. Ja, jeg spiller ikke det her igen. Det er fandme nu lort. Det har jeg fået lavet. Altså, kom. Altså, med Niklas. Ja, jeg spiller ikke det her igen. Det vil hellere spille kom. Jeg kan godt forstå. Der er en B for hende. Jeg kommer for sådan. Yes. Det der, det er fandme klamt. Han er blindet af flashbang og bare står og sprayer. Og en spray, det går lige ud. Emil! Det var ikke A. Det var A. Nej, det var A. Bunken er tømme, nemlig. Okay. Og det var smuk A. Ja, rip ham nu. Ej, du har faktisk det på. Rush rank er jo. Hvorfor? Emil. Kig ned. Kig ned. Åh, tak Felix. Jeg skal lige stå. Er du smuk? No, jeg er noob. HB, HB. Come on, go B. Come on. Det her er jo også et team op, Felix. Åh, MVP! I get your new mic. Mic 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 mic. Hvorfor siger han dog det? Det her game mode, det spiller jeg aldrig igen. Kan jeg også gå? Jeg har Ami, for jeg samler en op. Så jeg skal gå. Har jeg nemt? Jamen seriøst, man kan kun få et våben en gang. Ja. Okay. Jeg samler en op, så det går. Okay. Der er også en tomme. Bump mig af. Ja, det er det, jeg sagde med af. Jo, jeg prøver lige at se, hvad han har. Det bliver også smuk af. Den sidste, han var tomme så. Jamen, han er herinde. Okay, det er han ikke mere. Okay, nej, han var her. Fuck, jeg var lige ved at dø. Han var turnet så, mens jeg skød på den anden. Ja, han havde P, jeg kunne være kød. Jeg har AK nu. Jeg holder af igen. Det gør jeg da. 3 kills. Hvad fanden er det, der skyder mig? Fuck off, man. Det er Fox arm. Jeg ved det. Hvad fuck laver botten? Han står bare og hopper op på min kasse.
It's me, man. Why you have taken the body on so new? Why? Oh my god, you have seen him and you don't shoot him orange. Fucking me. Jeg skal flere timer. Spørg ikke mig. Ja, han er stadig. Hvad laver han? Oh, fucking. Please go out, orange. Om jeg er bange for at få ban. Jeg gider ikke ban i en måned. Jo, noob. Jeg kunne godt have nået det. Han kunne nå det så stort. Hvad har vi gammel? Vi har ingen våben, vi kan købe. Hvorfor dig? Try, you can't now. See, you are snoop. Jeg tænker, hvad er nice try, mate. Okay, det er... B! Smoke. A. I'm serious. Er der smuk langt? Kom, kom med ej. Jeg fik en shot. Stol, han har P90. Nej, men jeg har fået P90'er. Ah, okay. Der er du ikke sen. Nej, for helvede. Mød, Esmit. Hvad laver? Hjælp op. Altså, jeg fik 4K, så... En på altså. Jeg har skadet en af dem med, man hedder Nate. Jeg har i hvert fald ikke så meget, som du har fået sidst. Ja. Hvor tror du, han kommer at se til? You're gonna go in short. I think. Nice. Hvorfor han flest dræbt den over? Det var fordi, at jeg brugte botten til at gøre det. Okay, jeg fik lige 4 kills med botten. Fuck off, mand. Det kan jeg måske sidst overleve. Okay, Emil, jeg kan ikke købe andre våben end Tech9. Det kan jeg fandme heller ikke. Det vil sige, igennem... Nej. Det vil faktisk sige, at igennem hele den her kamp, der har man fået købt alle, der har man brugt alle våben. Ja. Fuck! Det har jeg ikke engang. Ej, det magter jeg ikke. Seriøst. Fuck, hvor er det? Så er det godt, at Glock er god. I think we stack B. Come on. Usp. Nej, jeg nåede ikke at få min usp. Hvad har du? Min skal vi bytte? Jeg kan ikke købe andet. Jeg kan ikke købe... Jo, jeg kan sgu da godt købe Galil, og jeg kan også købe AK. Emil, jeg har ikke engang købe AV endnu. Men kan man godt få øl i granater? Ja. Okay, jeg køber lige en AK til min. Jeg har ikke skudt på. Yeah! Jeg har lige købt AK. Altså, jeg tænker bare med Russia A. Det er svært. Jeg ved det nemt. Der var lige en, der hoppede tunnel. Lover. Der var i hvert fald en CT-tunnel. Han kom for short og hoppede lover. Hvor lak den er? Tag i bomben og kommer af. Der er clear af. Okay. Ace clear. Kom nu! Lille tørt. Jeg tog min AK, og så venter han bare. Ace clear. Hmm. Fan.
Jeg blander. Short and city. Nemt. Headshot. En CT. Passiven. Nej, det var godt, at du passiven. Fuck. På det andet hold, der havde jeg ikke engang noget at kunne AOG. Nej. Jeg kunne kjøre det. Bare for at være lidt dyrspæk. Jeg ved ikke, hvorfor jeg går midt, og så B. Fordi... Yeah. Fordi bum... 2A kan jeg godt afsløre. Bumpen går B, så... Hvorfor ikke? 2A. Der er også noget B. Jeg tror, de er rushet. Der er noget A. Der er noget B. Kom lige, kom. Åh... Oh. Run boxes. Ej, det var seriøst nederen, at der sad en boks. Ja, det kan jeg se. Fuck the lord, eh? 1B boxes. Boxes. Åh, oh, det er god. I'm fucking blind. Jeg skal have AV. Ja, jeg skal have Galilla. Nej. Jamen, men du kan jo ikke købe en AV. Nej, nemlig. Jeg kan godt købe en. Lidt snart, jeg kan, så kan jeg også købe en. Jamen, jeg har råd til det, men jeg kan bare åbenbart ikke købe den. Nej, det er fordi, du allerede har købt en. Har du ikke allerede købt en? Jo, nu bruger jeg bare gerne en lille. Fordi det er derfor, et rødt item, jeg har. Du kan kun købe et våben hver dag. En gang. Det er jo derfor nok. 2B. 2B. Turn. Hvem har droppet bomben? Tilbage med. Vi skal op til bomben. Ja, jeg er også på tilbage. Så selvfølgelig er der en! Fucking... Mads, why you drop the bomb? Fucking stupid. Ja, stupid. Stupid. Så sagde stupid. Ej, okay. Nej, jeg kan ikke tåle det her team. Jeg kan forstå. Oh my god. Han bliver skudt dernede fra. Hvorfor skyder han ham ikke? Seriøst. Wow, han er god, ham der grøn. Er der en bokse? Ja. Yeah. Oh, god ting. Og ned. Ja, han turner nok din klunk. Han turner ikke, og din klunk. Nå, okay, det gjorde han ikke. Jamen, det var bare et slap, bitch. Jeg har så mange penge. Jeg har AV nu. Skal vi bytte min? Ja. Yeah. Jeg skal fucking nok nogen med dem. Jeg går B, fordi der... Jeg skal bare lige have to flashbangs, og så går B. Hvad? Okay, vi indhenter dem på CT. Ja, men kan du ikke huske, at jeg til, at jeg fik botten? Jeg fik lige 4K med AV. Jo. Nå, no, okay. Okay, I have op. Ja, hvorfor AV en lille? Jeg skal ikke rush. Åh, oh, shit, mand. Hvad? Han fik mig igennem? Hvad du regner med? Nå, men jeg stod bare i en mur. Okay, han rushede bare ind, eller hvad? Hey, jeg kommer lige at hjælpe med at holde. Syg Felix. Vi løber. Nej, der kommer en. Emil. Nej. Hvad? Der kommer også bagfra. Ja, det sagde jeg. Og det var fuld team, jeg kan fandme ikke få Ace. Ej, nu kan jeg købe den brune AK. Nej, nu tager jeg bare Nova. UMP. Ja, UMP, det er seriøst det sygeste. Det er et sygt våben, og det er virkelig godt til, hvis man er på IQ. Så står der kraftedeme en AV midt. Fucking klamme noob, altså. Nej, hvor... Skal han 47? Hvordan kan det lade sig gøre?
Nej. Vi taber, fordi vores team er seriøst så nu. Ingenting. Vores team kan alt andet end at hjælpe. Flot. Har vi tabt den nu? Jeg vil bare godt have det her overstået. Det er fucking ikke sjovt. Det her, det er seriøst så kedeligt. Altså, jeg kan ikke købe flere våben. Jeg kan kun købe en våben, den har jeg ikke råd til. Og så to andre. Jeg kan købe to SMG'er, en MAC-10 og en MP7. Og så er der kun pistol for dig, eller hvad? Ja, så er der kun Glock. Okay, jeg har et rush-våben, så hvorfor ikke bare rush? Jamen, det har de også. Har de også rush-våben? De har AOG. Det er ikke et rush-våben. Og syg, Felix. Der er ja. Ikke det. Væk, mand. A clear, tror jeg. Jo, A clear. A clear, kom af. Jo, A clear. Okay. A clear. Nej, den var ej. Okay, jeg har bomben. Hvor har du CT i hans står i min? Det er en bug, der nogle gange er. Jamen, det ved jeg godt, mand. Jeg har T-handsker ved mig. Ved mig har du CT i hans. Jeg kan bare rush ham, fordi jeg har et rush våben. Nej! Det er fucking godt, det her. Det er din AV, det her. Prøv at se om jeg... Don't smoke mid. Prøv at se om jeg kan få en med, fordi der er stået en 5 runder og peaked og smidt nu, så... Nu er politiet foran lærestreg. Emil, kan jeg lige få et boost? Hvorhenne? Jeg er lige her. Emil. Ned! Åh, oh, er der. Perfekt. Ja, nu er det der for sent. Hvorfor smider han den af? Der. Dumme. Hvad var det for et våben, han havde? Eller lige min mate løb det. Nå, P2. Nej. P Bison. Jeg synes, P-Bison. Hold da, hold da, hold da. Hvor er der nogen henne? Ved jeg, det er ikke Emil. Jeg er ikke go along and I hold behind. Come, you have the bomb. Come. Men det er fedt, han har bumpen, og selvfølgelig. Okay, Emil. Last is A. Last is A. 10 minutter, så er klokken ned. Eller 10. Ej, jeg tror fandme lige, det var mig, fordi at jeg lavede et sygt flexskub ellers. Ciao. Okay, skal vi udligne lortet? Udligner vi lortet? Emil, jamen, jeg kan kun købe to våben nu. Det er en Legeo. Og støvsugeren. Bare håber på, at du kan samle noget op for de andre. Præcis. Præcis. Det er ikke så godt. Jeg fik en med. LOL! Nej, jeg... Det gjorde jeg ikke, det der. Der var en, der løb B. Emil, lad nu være. Nej. Han havde A ved Emil. Ja, og han løb midt. Eller han løb B. Jeg rushede bare, så jeg har en AV. Nej, det gjorde jeg ikke, det der. Det, ja, okay. Hvad? En B. Hvad? Jeg fatter ikke lige, hvad jeg lige gjorde der. Ja, løb. Godt, jeg fik det der på record. Ja. Jeg fik en AV, og that's right. Jeg gemmer mig i B. Shit, man, jeg kan bare ikke ramme. Hej. Kom, der kommer også en midt her, ikke? Er der... Hvor døde du henne? Jeg døde midt. Han har en AV nu. Hvor henne midt? Venstre. Han er på B. Han er på B. AV. Shit, man. Nej, okay, AV nu. Okay, er vi færdige? Okay.
Jo, man har, Emil, man har rang. Man har rang. Nej. Jo. Altså, der kommer ikke til at, prøv at kigge, der kommer kun til at stå og slippe. Nå. Nå, der står her, du kan ikke tage fremskridt under forhandlingsgruppe 1. Ja. Nå, man skal vinde 5 af dem. Så får man en skildgruppe. Ej, det gider jeg ikke. Jeg prøver lige sammen ikke, Lasse. Jeg mangler nok... Jeg mangler 32 XP for at få en stjerne. Altså hydrostjerne. Ja, er der nogle guardians, du ikke har klaret? Hvad? Ja. Altså Emil, jeg skal bare vente. Fordi jeg skal bare vente. Jeg skal bare spille en til. Operation en eller anden hydro ting. For eksempel våben ekspert og en guardian, så får jeg stjernen til. Hvor er du uheldig? Den her, tak. Nå, jeg vil sige tak fordi I så med på den her video. Hvis I så hele den her webben ekspert, så vil I godt smide like og skrive, hvis I godt vil se noget mere Operation Hydra på min YouTube. Og jeg streamer også på Twitch, ja, fordi at det er lyst til. Og så, ja, hej hej.